Det er jo klart, når man er i erhvervslivet, og man har direktørstillinger og bestyrelsesarbejde, så tager det rigtig meget tid. Mm. Men du har også en familie, ja, med både egne og andre børn. Hvordan er det? Altså, hvordan kan man... Det bliver man nødt til at planlægge sig ud af. Og der har jeg altid lagt vægt på, at jeg vil have et ordentligt familieliv, og det har jeg godt kunnet have, fordi jeg har delt min arbejdsdag op på en måde, som gør, at jeg ikke sidder og hænger på kontoret til 7-8 om aftenen og kommer bevidstløst hjem. Der har jeg altid gjort det, at jeg vil prøve at være hjemme klokken 5. Og så har jeg kunnet løbe en tur i skoven og tage et bad, og så kunne jeg bruge en 3-4 timer sammen med min familie og mine børn. Og så når de er gået i seng, og jeg har puttet dem og lagt dem i seng, da de var små osv., så har jeg så kunnet tage sagsmappen frem og måske sidde nogle timer på mit lille kontor og forberede mig til næste dag. Og det har for mig været den rigtige måde at gøre det på, at du får det her break sidst på eftermiddagen, hvor du fuldstændig skræller arbejdet af dig og gør noget helt andet med din kone og dine børn, og er der 100% for dem. Og det betyder, at selvfølgelig, når man har mange rejser, som jeg har haft, så er man jo væk, og så kan du bare ikke være der. Men når man så kommer tilbage, så må man kompensere for det ved at give dem rigelig tid. Og det er også meget i weekenden, har jeg gjort utrolig meget for at være sammen med mine børn og lavet alt muligt med dem, så de følte, at de havde en meget nærværende og engageret far, og ikke sådan en eller anden, der bare altid var væk. Nu er vi jo 30-40 år tilbage i tiden, ikke? Ja. Hvis du skulle have det samme liv i dag, hvor der altså er kommet internet, computer, mobiltelefoner og smartphones, tror du så, du ville kunne gøre det samme? Ja, det tror jeg da. Jeg kan ikke se, hvad forskellen skulle være, fordi børn har jo ikke lyst til at blive parkeret udelukkende foran en computer. Det vil de også gerne, men de vil meget gerne have kontakt med deres forældre og sørge for, at de er et hele. Børn og forældre skal have en lang række oplevelser sammen, og det kan være noget sport, og det kan være nogle tv-programmer, som er for hele familien, og hvor de snakker. Det kan være middag, det kan være barbecues i haven, det kan være udflugter, biografture. Der er jo tusind ting at tage fat på. Så elektronikken bør ikke kaste en skygge ind over det. Nej, men jeg tænker lige så meget i forhold til dig. Altså, hvis du har smartphone med i lommen, og der hele tiden det vælter ind med e-mails og kalenderpåmindelser og andre beskeder, også om aftenen, er det så ikke sværere i dag, tror du? Nej, det kan man jo bare sætte den på mute, og så kan man jo samle det sammen. Mm. Det gør jeg da også. Jeg gider da ikke sidde og snakke med mennesker hele tiden, når ikke det passer mig. Så sætter jeg den bare på tavs, og så ser jeg, hvad der er i postkassen bagefter. Men det lyder meget enkelt for dig. Jamen, sådan er det da også. Man kan da ikke forlange, at folk skal være tilgængelige 24 timer i døgnet. Det er da fuldstændig, at man der er blevet en slave af andre mennesker. En del af frihedsbegrebet er, at man selv bestemmer over sin tid. Og jeg kan sagtens nå at være effektiv, hvis jeg lukker min telefon i 2 timer, fordi jeg spiller tennis, eller fordi jeg læser en bog, og jeg ikke gider snakke med mennesker. Så det er meget få telefonsamtaler, som er så akutte og katastrofale, at man skal reagere med det samme. Så det er da et godt råd til folk, at de skal disciplinere deres elektroniske kommunikation, sådan at det er dem, der bestemmer, ikke omvendt. Du er gift med Susanne Bjerghus. Ja. Og det er klart, at da du bliver gift med hende, så følger der jo en pakke med os af noget mediebevågenhed og noget kendthed. Ja. Men du har stadigvæk formået, synes jeg i hvert fald, at hvad skal man sige, beholde den sådan erhvervsmæssige respekt udad til, og samtidig også være en del af det andet. Jamen, det har jo heller ikke været nemt, fordi jeg havde den aftale med min nye kone, at jeg skulle holde mig fuldstændig uden af alt det der mediehalløj. For der sker det, at meget hurtigt efter vi var blevet gift, så blev hun udpeget. Og hvornår blev gift? I 1988. Og der blev hun så kun et halvt år efter udvalgt til at være værtinde i en stor underholdningsserie på Danmarks Radio, der kørte hele landet rundt, der hed Superchancen, hvor man både kunne spille en slags banko og vinde nogle store præmier, og så var der verdensstjerner, der underholdt, og det var hele Danmark sad, der var mere end 2 millioner seere hver lørdag.
Og det betød jo, at medierne kastede sig over hende. Og jeg havde sagt til hende, det der gøjl der, det er ikke mig. Jeg er en seriøs erhvervsleder, jeg holder mig i baggrunden, og det må du selv klare. Og det sagde hun, det er jeg helt med på, det vil jeg også gerne, det skal jeg nok finde ud af. Men så blev jeg inviteret til middag af to af cheferne fra Danmarks Radio, som da de havde hældt en del rødvin på mig, så sagde de, det kan du ikke sidde og lade hende være alene med. Det bliver meget... Hun har slet ikke nogen begreb om, hvor eksponeret hun bliver til medierne, og du kan ikke bare skubbe hende ud over rampen og lade hende selv klare det. Der må du altså prøve på at stå og hjælpe lidt til os. Og det kunne jeg jo godt se, at måske hun skulle have en håndtrækning. Og så sagde jeg, okay, så er jeg også med, hvis så jeg, det kan være lidt diskret. Men det endte jo med, at man både havde Se og Hør hjemme jul med Susanne og Asger, og så kom billedbladet Nytår med Susanne og Asger. Jeg var ved at blive vanvittig. Men det var en del af rejset, men jeg har forsøgt at adskille det sådan, at jeg var med uden at være med. Og jeg må sige, at det har overhovedet ikke haft nogen som helst indflydelse på mit erhvervsliv overhovedet, at jeg også har skulle være med til en del af de der mere populære ting. Slet ikke. Og tværtimod måske endda. Ja, det håber jeg ikke, men altså, det skulle nødvendigt være befordrende for erhvervskarrieren, men jamen, det hænger jo sammen, ikke? Vi havde også besøg af Uffe Ellemann tidligere, ja, som jo indrømmer, at han blev valgt ind som nummer et ud af mange kandidater i Aarhus, derovre han stillede op, fordi han var kendt fra medierne, og han havde en... Altså, folk vidste, hvem han var. Ja, men det var også, fordi han var kendt fra medierne som en dygtig økonomisk journalist. Og fordi han jo havde som hobby at genere Anker Jørgensen, det var han jo meget dygtig til, og det Anker havde ham jo virkelig inderst inde, fordi han hele tiden eksponerede ham, hvis han kunne komme til det live tv, og det har været fedt for venstrefolket at se her, får de en ægte venstremand ind, som jo har vist, at han var en særdeles kompetent og dygtig journalist og formidler økonomisk stof. Så det har været en klar fordel for ham. Men det er jo ikke en fordel for mig at være til en eller anden kendisbegivenhed, som bliver fotograferet af Se og Hør, og så en bestyrelsespost i Rasmussen og Schütz. Så der er for mig ikke nogen forbindelse. Det er noget, der foregår på sidelinjen.